Når du skal ud og købe støvsuger, er det vigtigt, at du kommer hjem med den rigtige. Køb altid en støvsuger, der passer til din lejlighed eller hus. Lille lejlighed, lille støvsuger. Stort hus, stor støvsuger. Posestørrelse skal man selvfølgelig altid kigge på, hvis man har et stort hus. 4 eller 5 liters poser er en god ting at kigge efter. En lang ledning er en god ting, når man har et stort hus. Køb altid en støvsuger med et HEPA-filter. Det er uanset om man bor i lejlighed eller i hus. Et HEPA-filter tager alle husstøvmider og allergipollen. Det vil sige, at alt det, der ryger ud af støvsugeren igen, det tager det lille filter. Med hensyn til wattstyrken, jamen det drejer sig ikke om at købe en så kraftig støvsuger som overhovedet muligt. Du skal mere kigge på, hvor meget støvsugeren den yder. Lavenergistøvsuger i dag bruger ikke ret meget strøm, men de yder lige så meget som en, der har 2200 eller 2400 watt. Har du hårde gulve, skal du købe det, der hedder et parketmundstykke. Et parketmundstykke er et mundstykke med nogle ekstra hår på, som behandler din gulve rigtigt, så du ikke slider på gulvet. De der universalmundstykker, der kan klikke over, er ikke særlig gode, hvis du kun har trægulve eller klinker. De slider bare på gulvene, når børsterne er slidt ned. Skal du finde den rigtige støvsuger, så kom i punkt 1. Vi finder altid det rigtige til dig.